Danske indvandrere i Argentina er historien om de over 13.000 danskere, der fra 1864 og til mellemkrigstiden udvandrede til Argentina. De forlod Danmark i drømmen om et bedre liv. Min mor kom herover og tog aldrig tilbage, min far heller ikke. Ja. I multimedieforedraget fortæller jeg om Hans Fugl, der startede udvandringen. I 1848 bosatte han sig som den første dansker på Pampaen. Indtil jeg var 10 år, der kunne jeg da ikke spansk. Alt derhjemme, det var dansk. I hjemmene og i danske skoler, klubber og kirker samlede indvandrerne sig om det danske, omgivet som de var af en meget anderledes kultur i et meget anderledes land. Sig mig, har du været i Danmark, Else? Nej, det har jeg ikke. Det har du ikke? Nej, det har jeg ikke. Y eso que el pastor dijo que había que hacerlo de palos de eucalipto. Selvom der kun er få, nu i 3., 4., 5. generation, der taler dansk, er der alligevel mange, der føler de danske rødder stærkt. Catalina Mikkelsen Jensen, renuncia al diablo y a todas sus obras y a todos sus caminos. Og man samles stadig til dansk gudstjeneste og danske fester. Siden 1981 har jeg selv opholdt mig mere end 3 år i Argentina. Jeg har blandt andet arbejdet som gymnastiklærer i flere omgange, og endda selv overvejet at udvandre fra Danmark. Også den historie fortæller jeg i Danske indvandrere i Argentina.